Nej, jeg er for mig selv, for mig om. Nej, hun kan gå alle ham nås. Men der er noget film, jo, ved. Ja? Ja, jeg var ikke sikker, der er givet. Hvor er fast et fuck nu? Ja. Sjovt, men det er bare, at det ikke var. Åh, her er det. Ja, det er sådan et pops. Nej, min grøn er forover. Ja? Hej, Trø! Hvad siger jeg? Ja. Ikke mere, hvad? Ja, velkom. Ja, velkom. Nu må jeg prøve fodbold i. Ja, ja. Åh, jeg må bare være rød, jo. Nej, men også ikke rød, jeg vil ikke blive en skotsk gerne med. Ja, det er mig. Ja, nej. Kom, mister op. Ja, vi zaten erin hoor. Ik ben nog een plastic, hoor. Ja, doei. Doei.